Du lytter til Radio 24-7, fordi det er den helt originale taleradio. Velkommen til Den Korte Radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Jeg sværger, de har kottet det væk. Der var altså en krage, der i slutningen af den der jingle der, som siger, krage! Ej, Rasmus, nu må du holde op. Det er sandt. Nej, jeg gider ikke at høre. Altså, du skal ikke afbryde min historie om hverdagssexisme med dine tåbelige teorier om krager. Ja, undskyld, men hvad var det? Ja. Jeg står og skifter dæk på oppen. Ja? Ja, den er punkteret. Gør du selv det? Kan du selv det? Det var dog imponerende. Kan du selv det? Ja, mig som kvinde, eller hvad, ikke kan finde ud af at skifte et dæk. Altså, det er jo ikke sværere end at score nogle møttrikker fra. Jeg er opvokset på en gård, kammerat. Ja. Jeg kan også kværke en høne, hvis det skulle være. Nej, nej, det var bare... Og du ville jo løbe skrigende væk, hvis du så et levende dyr, der ikke lå i frysedisken. Ej, det... Jeg ved godt, hvor... Ja, tak. Ja, vi er på om... Siger vi det. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24-7 Studio i København. Her er Den Korte Radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Moderna at skære 100.000 kroner. Og vi bringer advarsel og så til sidst vejret. Venstre, der går til valg på at indføre et såkaldt moderne kontanthjælpsloft, har ikke vil melde officielt ud, hvad kontanthjælpsloftet skal ligge på i fremtiden. Men nu giver et spørgeskema fra Berlingske Research, som 218 venstrefolk har svaret på, et klart billede af, hvad begrebet moderne kontanthjælpsloft kommer til at dække over. 100.000 kroner skal der skæres, hvis man bruger kontanthjælpsbaronsfamilien, der med tilskud kunne nasse sig til 454.215 kroner om året, som eksempel. Det er meget moderne, mener flere modeeksperter og trendforskere, som Den Korte Radioavis har talt med. Det kommer til at stå rigtig godt til den moderne mindsteløn, der også bliver rigtig populær i fremtiden, udtaler modeekspert Uffe Bouchard og fortsætter. Jeg forudser dog, at det på et tidspunkt bliver endnu mere moderne at sætte kontanthjælpen yderligere ned, når det ikke længere kan betale sig arbejde, fordi mindstelønnen bliver sat ned, udtaler modebøssen til Den Korte Radioavis. Så bringer vi en advarsel. Det er i dag onsdag, og det betyder, at Ida Auken rejser rundt med de københavnske S-tog for at møde den almindelige dansker. Hvis du møder Ida Auken, kan du blive mødt med en enorm arrogance, der måske kan ødelægge din dag. Det har ikke været muligt for Den Korte Radioavis at opspore, hvilken linje Ida Auken kører med i dag. Så hvis du ser Ida Auken i et S-tog, så tøv ikke med at ringe til Den Korte Radioavises tipstelefon på 20 24 24 7. Du kan muligvis ikke nå at redde dig selv, men du kan redde dine medborgere. Pas på jer selv derude. Og så til vejret. Nu skulle det være officielt, sommeren er på vej. Solen skinner fra en skyfri himmel, selvom vinden dog visse steder kan blive svag til jævn. Den Korte Radioavis har været en smut på gågaden i Holbæk og talt med en tilfældig dansker om forårets komme. Det er da skønt, det er det da. Jeg har også allerede fundet solbrillerne frem i dagens anledning. Det kan også være, at der går en lille... Det kan da godt være, at der går en lille sky for solen på et tidspunkt, men så sætter jeg dem bare op i håret. Det er jo så moderne. Det er vel nærmest blevet mode at have en solbriller siddende i håret frem for på næsen, er det ikke? Det ved jeg ikke noget om, men jeg skal sige, at jeg er på vej ned hjem og fikse for at købe en ny parasol. Solen kan jo hurtigt blive for skarp, og så skal man jo kunne komme ind i skyggen. Ikke ligesom den sommer, hvor jeg faldt i søvn på terrassen. Jeg havde sat mig i skyggen med en god bog. Det var den der hypnotisøren. Den kender I godt. Den må I altså love mig at læse. Det er altså en sidevinder, det kan jeg godt fortælle jer. Nå, men der sad jeg så og læste, men så faldt jeg altså i søvn. Ikke fordi det var kedeligt. Det må I ikke tro, men fordi jeg havde fået et glas rødvin fra min bag in a box. Og så var jeg blevet døsig af den. Jeg tror, det var en Shiraz, eller hvad det nu hedder. Nå, men så var jeg jo faldet i søvn, og da jeg vågnede, så havde skyggen jo flyttet sig, og jeg kan love for, at jeg lignede en hummer. Og I skulle have hørt, hvordan min mand grinede af mig. Annelise, du ligner en, der har været til krebsegilde, sagde han. Vi har billedet hængende på køleskabet, for han tog et billede af mig. Den frækkert I altså. Nå, men så skal jeg altså have mig en parasol, men bare der ikke kommer for meget vind i sommer, så havner den jo over hos naboen, og der vil jeg altså nøde igen. De har sådan en schæferhund, som jeg aldrig har kommet overens med. Den skulle altså aflives, hvis I spørger mig. Er det ikke også en kamphund? De skulle være ulovlige, hvis I spørger mig, men det må I ikke sige til Jørgen, at jeg har sagt, Jørgen, det er min nabo. Nå, nu må jeg hellere løbe. Tiden går jo, og jeg skal ind hjem og fikse at købe en parasol, inden det bliver udsolgt i det gode vejr, jo, siger altså Annelise til Den Korte Radioavis fra gågaden i Holbæk. Det var Den Korte Radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Ja tak, Kirsten, så er vi ude. Nej, men så står jeg jo der med den punkterede op, og som jeg har kørt med, midt på Højbroen.
Højbroen? Højbro ja. Plads, eller hvorhen? Ja, på Højbro Plads, Rasmus. Ja, ja, ja. Fordi der kører jeg jo ind i oppen. For hvad? Nej, på Højbroen, Storebæltsbroen. På Storebæltsbroen? Lige efter Sprogø. Så står jeg derude og skifter dæk, og så skulle du se, ja. Hvordan folk, hvordan mænd, de dytter. Jeg står jo der med rumpen i vejret, og så kan de ikke dyse. Så dytter de honk, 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 og dyt, dyt og bot. Ja. Og det er den ene bil efter den anden, og jeg vender mig om og ser liderligheden i deres blik. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja, det lyder det ikke. Føj for satan. Men bare fordi de kan se, en kvinde kan tage fat. Du tror ikke, det var, fordi du stod midt på Storebæltsbroen og skiftede dæk? Nej. Hvorfor det? Det var jo en nødsituation. Hvad skulle jeg have gjort? Ja, kørte i vandet, eller hvad? Nej, nej, nej. Overhovedet ikke. Nej, men det lyder det ubehageligt. Det var meget ubehageligt. Ja. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg har også skrevet det inde på The Everyday Sexism Project. The hvad? The Everyday Sexism Project. Everyday Sexism Project. Project. Ja. Ja, okay. Det kender jeg ikke noget til. Jeg lagde mærke til, at du... Det kender du ikke noget til. Jamen, er det noget nyhedsrelateret, eller hvad? Noget nyhedsrelateret? Ja, det var bare, fordi jeg lagde mærke til, at du sagde Uffe Bouchard om modebøssen. Ja. Bouchard hedder han bare. Nej. Jo. B-U-C-H-A-R-D, ja. Bouchard. Ja, men det er udtalt... En mund, ikke? Jeg tror altså, selv... En amuse-bouche, Bouchard. Nej, altså, det udtales bare Bouchard. Bouchard? Ja. Det har jeg svært ved at tro. Jamen, jeg fortæller bare... Altså, hvordan... sådan en modebøsse, det er jo altså Bouchard. Jamen, han siger selv Uffe Bouchard. Og hvor har du hørt det? Ja, det er bare sådan noget, man siger i medierne, tror jeg. Altså, det er sådan, hans navn skal udtales. Hvorfor skal vi diskutere det? Fordi vi er uenige, Rasmus. Jamen, du kan da ikke være uenig med... Og der vil du måske bare gerne bestemme. Nej, det er ikke, intet med, at jeg gerne vil bestemme. Jeg siger bare, hvordan hans navn skal udtales. Det er da også sådan, han selv udtaler det. Det var bare til fremtiden, hvis der kommer en nyhed med Uffe Bouchard. Bouchard. Og jeg vil stå ved at sige Bouchard. Jamen, så siger du hans navn forkert. Så skal jeg fortælle dig en ting. Ja. Hvad? Ja, hvad? Du har fuldstændig glemt, at vi lige har talt om The Everyday Sexism Project. Nej, nej, det har jeg ikke glemt. Det var bare lige, hvis du ville vide det her. Ja, men så lad mig... Fordi du har jo ikke haft tid, eller har haft lyst til at gå ind og læse lidt om, hvad dit køn gør ved os kvinder, vel? Hvad mit køn gør ved os kvinder? Skal vi nu fortsætte det her? Fortsætte? Vil du høre her? Hør her. Ja. Ganske almindelige kvinder. 80% er man oppe på nu, Rasmus. 80% af danske kvinder har været udsat for sexikane, ligesom den, jeg oplevede på Højbroen. Jamen, jeg så godt, Ekstra Bladet skrev, millioner af danske kvinder oplever sexisme, men jeg tænkte, ja. Det kan da ikke hænge. Altså, 80% af 2,8 millioner. Hvad er det? Det er mange. Ja, det er mange. Ja. Det er nemlig lige, hvad det er. Men det er ikke millioner. Det er det da. Det er da over en million. Jo... Hør her, hvad en kvinde skriver. Det er altså ganske almindelige kvinder, det her, Rasmus. Det er ikke kvinder, som man aldrig har hørt om. Det her, det er kvinder fra virkeligheden, der skriver det her, ikke? Ja. Hør her, hvad nordjyden skriver. Lige efter jeg flyttede ind i det hus, hvor jeg bor nu, kom der en dag en varebil. Det var en ældre mand, som solgte ost og pålæg, og den forhåndværende ejer af huset havde været kunde. Hun er lige flyttet ind, ikke? Altså, kommer der... kommer en sælger. Med osterpålæg? Osterpålæg, ja. Det vidste jeg ikke, man kunne. Prisen var så hæderlig, at jeg også købte hos ham. Mm. Men det varede ikke længe, fordi han havde den vane at stå oppe i lommerne på mig, hver gang han gav mig noget, penge, retur eller varene, så skulle han lige strejfe mine bryster med hånden. Oh. Først troede jeg, det var et uheld, men da det foregik hver gang, kunne der ikke være tale om et tilfælde, og nu kommer det slående bevis. Min hund lagde også mærke til det. Den var ellers fredeligheden selv. Men når han kom, blev den vaksom og knurrede af ham. Han tillod sig endda at klage over den, og så bad jeg ham blive væk. Selvfølgelig kom han igen, men jeg lukkede ikke op, og til sidst blev han endelig væk, gamle gris. Hunden lagde også mærke til det. Ja. Og der er én ting, du kan stole på, så er det en hunds intuition. Mm. Den er en bedre menneskekender end dig. Okay. Du har mødt her, du har jo set, hvordan den ikke kan lide dig. Ja, det har jeg da, men har du ikke opfattet, at den ikke kan lide mig, vil jeg så sige? Den holder øje med dig.
Ja. Er du fløjtende ligeglad med den slags historie? Nej, overhovedet ikke. Jeg tænkte bare på, om du ikke kan køre bordet lidt op. Jeg synes, jeg står sådan lidt foroverbøjet. Det var dog utroligt. Så mand der dog op. Jamen, jeg spørger bare, om du kan køre bordet lidt op. Kan du det? Jeg har også hørt, du skal til massage. Ja, fordi jeg har ondt i nakken, efter jeg har været ude og køre bil. Jeg var i gang med at tage kørekort, jo. Hvor så, herre bevares. Jamen, så sidder man jo og kigger. Ikke engang køre en bil, uden at skulle til massør bagefter. Jeg er i gang med du at... skulle prøve at gå, kammerat. Det får man ondt i fusseren af. Det har jeg da gjort hele livet, jo. Men nu er jeg altså i gang med at tage kørekort, og så sidder man jo og kigger bagud hele tiden. Det gør jeg altså i 3 timer. Ja, tak. Jeg behøver ikke at høre mere om din lidelseshistorie ved at føre et automobil. Ja. Jeg har en historie... Jeg bliver simpelthen nødt til lige at have lidt at grine af. Hvad for noget? Jeg skulle ikke... Nej, ikke Thyre Frank nu. Jeg er vokset op i et hjem, hvor min far han sagde, der skynder sig slukke for fjernsyn. Vi har ingen rundt for at blive dummere, end vi er i forhold. Kirsten, der jeg har hørt den, ikke? Og jeg tager den, og det er Anders. Så altså, er det bare, han siger til mig... Hvad siger Anders? Thyre, jeg vil bare spørge dig om... vil du stille op for Liberal Alliance? Ja, nå, hvad så? Og i sådan en sekund er man bare utrolig lykkelig over, at når man er jo sygeplejerske, at man har en dobbelthage, for ellers er man en kæbe gået ned. Jamen, rummer I sådan en som mig? Nå, nu skal du se. Jeg kender han godt. Du har tænkt på dit... jeg vil gerne have en praktiker ind. En praktiker? Nu skal du høre, du går. Det var jo... Jeg fik at vide, at jeg ikke var synlig. Som, jeg prøvede på at tage det mor, som sagde, det er da første gang 130 kilo ikke er synlig. Nej! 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 Nej, hvor hun kan! Og nu kommer svirpet med halen. 4 vittigheder på bare 1 minut. Og jeg har bare altid været det. Jeg er vokset op i et liberalt samfund. Hør nu. Ved du hvad, når vi gik i kirke hver søndag, min far han sagde til, at vi bliver nødt til at gå i kirke. Det er synd for præsten, han er alene. Nej! Rasmus! Det er religionskritik. Ja, det ved jeg nu ikke, om jeg kan det. Men jeg har en historie, som lige er noget for dig i dag, Kirsten. Nå. Det er kongehuset. Ja. Nu vi snakker... Hvad er nummer dem? Prins Henri? Nej, det er jo faktisk noget med kvindeundertrykkelse at gøre. Aha. Ja, fordi i går... Men hun er der stadig dronning, ikke? Hvem? Han er ikke blevet konge endnu. Hvem? Prins Henrik! Nej, han hedder stadig... Prins Gemalien. Ja, okay, godt nok. Så er der stadig hende, der bestemmer. Jamen, det er ikke noget med det at gøre. Det var fordi, der var besøg fra Holland i går. Det har han aldrig kunne tåle. Nej. Han har aldrig kunne tåle, at dronningen bestemmer mere end ham. Kan du han kan ikke klare det. Nej. Kan du huske, at der var besøg i går, eller de er her stadig, fra Holland? Det er derfor, han spiser så meget. Det hollandske regentpar er jo på besøg i Danmark. Ja. Men i går, der ankom til lufthavnen. Kong Willem. Ja, og de ankom til lufthavnen i går. Men så du optagelser derfra? Nej, tak. Det gjorde jeg ikke. Jeg har andre ting at beskæftige mig med, end hvorfor busserne flager. Der var altså tale om kvindeundertrykkelse, kan jeg godt love dig. Prinsesserne, altså Mary og Marie, ja. De skulle... Mary. Mary? Altså Mary. Ja, sagde jeg ikke det? Du sagde Mary. Mary? Maui. Det sagde jeg ikke. Jeg sagde Mary. Ja, men hun hedder Mary. Jeg sagde... Hvad for noget? Maui. Nej, ikke jeg sagde Mary. I Danmark hedder hun Maui. Nej, i Danmark hedder hun Mary. Så vil hun hedde Marie, men fordi den anden hedder Marie, så kalder vi hende her for Mary. Nej, Mary og Marie. Mary og Marie, hun hedder Mary. Der er mange, der siger Mary, men jeg siger altså Mary. Det er sådan, det skal udtales, ikke? Malawi. Ikke? Mary. Nej. Mary. Hvad var det, sig det, som du vil. Ja, vi er på om 1 minut. Prøv at høre. De nejer helt vildt dybt for kongen. Nå. Ja, altså nærmest, jeg vil altså sige, Mary, det er kvinder. Mary og Marie. Og Marie. Ja, lige præcis. Marie. Ja, de nejer, og jeg har talt med en historiker, ja. som mener, at det er, altså, det er en måde at underlægge sig kongen på. Altså fordi de er helt nede i knæ. Altså de er helt nede. De er nærmest helt nede. Helt nede, når jorden siger, nede, altså, samtidig, gode herre, ja. Tak fordi du vil flyve til vores land. Er det det? Ja, hvad? Samtidig med, at det kigger ham i øjnene med sådan et meget sådan... Underdanigt seksuelt blik. Ja, lige præcis. Som var de i gang med at udføre fellatio på altså, ham. Altså de underkaster er det det? Deres køn. Er de i fellatio-position? Ja, det er de. Og længere nede, vil jeg nærmest sige. Længere nede? Nej, eller så langt nede. Men jeg har smidt det på Facebook, og det er en debat, som vi kan tage i dag, tænker jeg.
Hvis du lige gider sige det. Os to? Nej, ikke os to. Vores lyttere, vores brugere. Hvis du bare lige gider sige det i nyhederne. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hasholm. The Everyday Sexism Project tager fart. Kongehuset undertrykker kvinder. Og nu kan du altså nyde en flaske vin over flere måneder. Danske kvinder står i kø for at fortælle om den hverdagssexisme, de oplever. Nye undersøgelser viser nemlig, at op mod 80% af danske kvinder har oplevet at være offer for hverdagssexisme begået af svinske mænd. Tiltaget med navnet The Everyday Sexism Project er et verdensomspændende tiltag med fokus på hverdagssexisme. Man kan sammenligne det med Desmond Tutu's og Truth and Reconciliation Project i kølvandet på Afrikas apartheid. Styre, hvor ofrene og gerningsmænd kunne mødes og fortælle om deres oplevelser med racisme under styret. Vi har bare fjernet gerningsmændenes synspunkt, da de er nogle mænd og nogle svin, og garanteret vil begynde at anfægte nogle af vores historier. Det er ikke meningen, siger en kvindelig talsmand for projektet. På siden danmark.everydaysexism.com kan du læse om kvindernes oplevelser med hverdagssexisme og selv bidrage. Der andet skriver en bruger med navn Rie. I forbindelse med en debat omkring lanceringen af et nyt modeblad for kurvede kvinder, Twitter Lasse Remmer, at kvinder skal lade være med at have så pikke travlt med at fortælle andre kvinder, hvordan de skal se ud. For det første taler Lasse Remmer i en total disrespektfuld tone, som han formentlig ikke bruger over for andre mænd. Punkt to skal han slet ikke fortælle os kvinder, hvad vi skal og hvad vi ikke skal. En anden bruger, der underskriver sig, M. Køjto, skriver... Her forleden dag skulle jeg slibe balustrer på verandaen ud i kolonihaven. Efter jeg havde givet de første to stiver en ordentlig tur med hænderne, kigger jeg op og ser en mand cykle forbi. Han kigger på mig med et liderligt blik. Kongehuset undertrykker kvinder. Efter det hollandske regentpar i går ankom til Danmark, afslører optagelser nu, at kongehuset er endnu mere kvindeundertrykkende og ude af trit med den tid, vi lever i, end hidtil antaget. Optagelser fra lufthavnen, hvor det hollandske regentpar ankommer, viser nemlig, at kronprinsesse Mary og prinsesse Marie udviser en total underkastelse, når de benytter det særlige kvindedegraderende dybe nej over for den hollandske kong Willem. Det dybe nej, som prinsesserne her laver, signalerer indirekte, at man stiller sit køn til rådighed for kongen, udtaler minister og historiker Hanne Marijæger til den korte radioavis. Hos Dansk Kvindesamfund, hvor man normalt føler sig krænket over det mindste, blandt andet maskulin indrettede jernbanestationer, nægter man imidlertid at forholde sig til prinsessernes nedværdigende optræden. Du kan se billederne på den korte radioavises Facebook-profil. Del og diskuter. Nyd en flaske vin over flere måneder. Et nyt aggregat gør det muligt for dig at nyde en flaske vin over flere måneder. En amerikansk astrofysiker har igennem 10 år arbejdet på en måde, hvorpå man kan drikke en god flaske vin over længere tid, uden at den bliver sur. Han er kommet frem til et system, der ved hjælp af en ultratynd teflonbelagt nål kan prikke hul på korken, og vinen kan suges ud. I tomrummet i flasken, hvor vinen var fyldes ædelgassen argon ind for at undgå, at vinen oxiderer. Så nu kan du altså nyde en god flaske vin over flere måneder. Vinderentusiasten Per Pallesen stiller sig totalt uforstående over for opfindelsen. Hvorfor drikker man ikke bare hele flasken i en omgang, siger rødmosset Per Pallesen til den korte radioavis. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Og så er vi ude, Kirsten. Alle tiders. Det er virkelig imponerende den måde, når den lille lette nyhed kommer på, hvordan du jeg laver stemmen om. Du laver stemmen om? Jeg laver stemmen om til en smilende stemme. Ja. Det er det, jeg gør. Og det gør man ved at trække mundvinen op. Hvorfor kunne du ikke gøre det? Prøv at høre mig fortælle to historier. Jeg kan måske bruge en af de her historier inden for Everyday Sexism. Nu læser jeg den først alvorligt op. Ja. For 2 måneder siden sad jeg i 5A, og der kom 4-5 arabiske drenge ind i bussen med 2 pædagoger. Drengene begyndte at tale om mine bryster og numse, og de 2 af dem gik helt tæt på og begyndte at beføle mig på bagdelen af brysterne. De 2 pædagoger grinte bare og sagde, at de skulle lade være. Jeg følte mig utrolig ydmyget. Heldigvis var der en mand i bussen, der bad dem lade være. Så begyndte de at råbe af ham, og jeg skyndte mig væk. Skyndte hun sig væk? Jamen, det er jo ikke det, der er det vigtige. Nu læser jeg den op, som om jeg smiler. Efter han lige har hjulpet hende.
For 2 måneder siden sad jeg i 5A, og der kom 4-5 arabiske drenge ind i bussen med 2 pædagoger. Drengene begyndte at tale om min bryster og numse, og de 2 af dem gik helt tæt på og begyndte at beføle mig på bagdelen og på brysterne. Heldigvis var der en mand i bussen, der bad dem lade være. Så begyndte de at råbe ham, og jeg skyndte mig væk. Kan du høre, at tempoet og smilet er noget helt andet? Det er noget helt andet, ja, det må jeg sige. Det er noget, man lærer over tid. Du kan også lære det. Men er det ikke... Hvis du øver dig. Jo, men bortset fra det, så talte vi om det den her den anden dag, hvor jeg skulle interviewe Ida Auken. Hvor jeg sagde, nu prøver jeg at tale med et smil på. Ja. Og der lød det som om, at det kunne du overhovedet ikke finde ud af. Men det skal passe ind. Det passer da også godt ind der. Men du gjorde det ikke godt. Det er noget med din rytme, som ikke er god. Nå. Altså, det er ligesom din punchline i går, som var helt off. Min punchline lykkedes da til sidst. Dine prioriteter er jo helt hen i vejret. Nej, nej, nej. Der kan du godt høre det. Der har jeg altså et tempo. Jamen, det var jo mit første forsøg. Jeg gjorde det da bedre senere. Ja, jamen, man bliver... Hvad nu det? Hvad er det for noget? Det er ikke min. Er det en brandalarm? Min er på et lydløs. Nej, det er ikke en brandalarm. Det er din telefon. Det er Morten. Morten. Hvad så, Smidt? Jeg tager den lige. Okay. Hallo? Ja, hallo, er det Kirsten? Ja, hej Morten. Går det godt? Goddag. Det går udmærket. Jeg sidder hernede i Bruxelles på vej i lufthavnen for at komme hjem til Danmark. Så sidder jeg lige og hører jeres program og synes, det mangler en lille smule fokus. Ja. For ja, det er jeg jo ked af, altså, fordi normalt er jeg en stor fan og hører det hver eneste dag. Jeg synes, du får strammet tingene op på en meget sympatisk altså, hvis du, måde. Hvis du, hvis du tænker på det med det radikale, så kommer det. Bare roligt. Jeg er lige så oprørt som udmærket. Du. Jeg er lige så oprørt som du, Morten. Hvad er det for noget? Hvad er det for Rasmus, bland dig lige udenom. Ja. Jeg selv lige med Messerschmidt. Morten, altså, hvad er det, der foregår? Hvad bilder de sig ind? Altså, det er jo bare det radikale venstre for fuld flor. Altså, det er jo den måde, de normalt opfører sig på. Det er jo ikke noget overraskende. Det, der er overraskende, det er, at der stadigvæk er radikale i Folketinget, at folk overhovedet kan finde på at stemme på dem. Jamen, har vi slet ikke noget at skulle have sagt? Altså, det føler som om, at de bare laver politik hen over hovedet på os. Jamen, det er vel også den eneste måde, de kan få deres politik igennem på, hvis det skulle være demokratisk åbent derude og have mandatet til det, så ville det jo aldrig lykkes for dem. Det er jo også derfor, de har lavet en aftale om retsforbeholdet, sådan at de kan gennemføre EU's udlændingepolitik, uden at skulle spørge danskerne senere hen. Jamen, er Danmark oprørende. Ikke længere en suveræn stat? Altså, nu bliver jeg nødt til at spørge, hvad er det, der foregår dernede? Kan du ikke stille noget op? Du må barrikadere døren eller et eller andet måde. Jeg er ikke sikker på, at en barrikade vil fungere. Men vi gør, hvad vi kan. Lige i øjeblikket, der må det jo handle om at få forklaret den her aftale, som EU-partierne har indgået, hvad det handler om. Og det var der, hvor jeg synes, at jeres program i dag manglede noget fokus. Fordi hvordan kan de korte nyheder gå fuldstændig hen over den væsentlige... Jamen det gør den jo heller ikke. Jeg fortæller dig jo, at det kommer i næste nyhedsudsendelse. Jeg har skrevet en knivskarp historie om det. Hvad er det? De jamen, er det der retsforbehold, eller hvad? Ja, det, Rasmus, det er de retsforbehold. Jamen, og de radikale er jo allerede i gang med at fejre afskaffelsen af dem, før at vi overhovedet har været i stemmeurnerne. Hvordan fejrer det? Hvad mener du? De fejrer det på Twitter. Er det ikke rigtigt, Morten? Jo, ikke bare på Twitter. De sidder og misker sig i champagne på gruppemøderne og jubler over, at nu skulle det her så være klaret. Det er jo den grad en defavorering af den folkeafstemning, som skal være. Man sidder her allerede nu. Og fejre resultatet. Jeg tror, resultatet bliver det modsatte af, hvad de drømmer om. Så spørger de jo bare igen, Morten. Det ved du jo godt. Det er jo sådan, de her folkeafstemninger, de virker. Hvis vi siger nej, så siger de jo bare, så spørger vi igen om et år, så kan det være, de siger ja. Det bliver de ved med at spørge, indtil de får et ja. Men så må vi jo sige nej, så eftertrykkeligt, at de kan forstå det. Ja, men jeg ved sgu ikke. Jeg håber ikke på noget. Vi er på vej ned i det sorte hul, der er EU. Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi er ved at blive suget ned. Jeg er med dig. Jo, men altså, det skal jo gå ned, før det kan gå op, og man vil sige. Nu må vi snart have vendt på den. Det var da ganske opløftende her i sommer, så se, hvordan 26% af danskerne stemte på Dansk Folkeparti. Det hedder altså i sommer. Det bliver der bliver nødt til at rette dig, Morten. Det hedder ikke i sommer. Det hedder i sommer. Ja, det er jeg ked af, men den bliver altså nødt til at slå ned på. Er du sikker på, at det ikke er en form for lokativ genitiv? Nej, altså man kan ikke sige i sommer, man siger i sommer, her i sommer. Jeg tror faktisk godt, man må sige begge det endnu om dagen. Ja, men så må vi ringe til Ole Lauritsen. Ole hvem? Ole Lauritsen fra Sprogjørne. Men Morten, lad mig lige høre dig om noget andet. Er du flyttet på Bakken egentlig? Lige omtrent, altså, fordi Bakken åbner jo her i slutningen af marts. Ja, det er det, jeg ved. Sidste weekend gik faktisk med at få rækket forlystelserne til, så jeg var på hestespillet og gjorde rent og sådan nogle ting. Så det står i hvert fald funktionen klart nu til at åbne.
Hvad synes du om det der matador på bakken? Har du noget med det at gøre? Det virker lidt lurvet, hva'? Jeg har ikke meget med det at gøre. Det jeg har jo set det under opførelse her igennem de seneste måneder, og det er jo meget sådan stort og flot. Altså, jeg glæder mig til at se det. Jeg har set en masse små hunde derude, der alle sammen hedder Kvik. Nej, er der hunde derude? Det skal... Altså, ja, levende rigtige hunde? Ja, altså, levende hunde med fire ben og så videre. Dansk svensk hund, ligesom Kvik? Ja, præcis. Det glæder jeg mig. Det skal nok blive meget festligt. Det skal nok blive fest, tror jeg. Jeg glæder mig til åbningen i hvert fald. Matadorbyen der åbner jo lidt senere end selve bakken. Nå. Det er blevet lidt for skudt eller forsinket af en eller anden årsag. Så, men det skal blive fint, det tror jeg. Jamen Morten, tak fordi du ringede. Det er altid en fornøjelse at høre din stemme. Ha' nu en fortsat god udsendelse, og så sørg for at få ham den unge mand der ind på det rette bord. Ja, han er på vej. Jeg skal nok tage mig af det. Det behøver du ikke bekymre dig om, Morten. Det lægger jeg tryk i dine hænder. Det er godt. Hej. Farvel igen. Farvel. Det skal du ikke tage dig af, det Morten sagde. Glem det. Han har altid været lidt bedre vidende. Ja, men du fik ham der på det der med sommer. Sommers. Ja. Men bortset fra, jeg mener, man faktisk godt må sige i sommers. Det er en bundsk tradition at sige i sommer. Ligesom man ikke kan kende forskel på hans og sin. Også en bundes tradition. Men du siger jo i sommer. Ja, men jeg har tillært mig det et korrekt rigsdansk. For at kunne være i medierne. Mm. Det er desværre en tradition, der er ved at gå fløjten. Ja. Men du kan jo slå det op, Rasmus. Jamen, det vil jeg da gøre. Skal jeg gøre det nu, eller hvad? Nej. Skal vi lave nyheder? Jamen, så slå det op. Men det vil ikke undre mig... Det var mig, da hvis... utroligt. Det er da hver eneste gang, jeg skal bruge det her internet til noget, så forsvinder. Jeg vil ikke overraske mig, hvis man nu pludselig godt måtte sige i sommers. Jamen, det er det, jeg mener. Men hvad er det med det der retsforbehold? Vil du lave noget på det, eller hvad? Hvad? Retsforbeholdet der. Skulle du lave noget på det? Ja tak, jeg har da skrevet historien. Der er også en flabbehed, og antyder, at jeg ikke var opmærksom på det. Nå, Morten, ja, ikke mig, vel? Hvad? Ja, vel ikke mig. Jeg har da ikke antydet noget. Nej, du har ikke antydet noget. Ordbogen over det danske sprog betegnede 1941 i sommer som nu næsten kun dialektalt. I sommer? Men siden har konstruktionen bredt sig til rigssproget. Oh. Den danske ordbog forsyner den med sin stærkeste advarsel. Denne konstruktion regnes af mange for ukorrekt. Regnes. Ikke? Jeg er overbevist om, jeg er ret i denne sag. Mm. Ja. Nå. Det kan vi jo... Jeg har en nyhed om p-vagterne. Ja. Er det det med deres nye dragter? Det er det med deres tøj. Ja. De skammer sig over deres arbejde. Så har jeg... lidt nok. Ja. Den løber rundt som en tyv i natten, for at give folk bøder til højre og venstre. Der bliver budgetteret med den tak. Det håber jeg, du er klar over. Det er på finansloven. Vi skal have så mange parkeringsbøder. Ikke nok med, at det koster 55 kroner i timen at parkere herinde i København. Ja. Men lige så snart, at man holder 8 cm for tæt på et kryds, ja, bang, så er de der. Og så sidder der en lille seddel i oppens forrude. Ja. Men det er jo en meget god måde at holde byerne lidt ude af, eller bilerne lidt ude af byen, ikke? Ja, lad os betale. Lad os straffe folk med afgifter. Man kunne starte med at gøre busbilletterne billigere. Er du klar over, hvad det koster at køre med en bus? Er du klar over, hvad det koster at køre med et S-tog? Ja. Er du klar over, hvad det koster at køre med en metro? Det koster 25 kroner, uanset hvordan du vender og drejer dig. Ja. Det kunne man jo starte med at gøre billigere. Jeg cykler. Så kunne det være, at det var... Jeg cykler altid. Det synes jeg er det nemmeste. Og det mest politisk korrekte. Nej, det er ikke rigtigt. Det er jo ikke alle, der har den luksus, at de bare kan suse og duse rundt. Der er jo nogen, der ikke har råd til at bo inde i byen som du. Åh, oh, ja, jeg ved det ikke. Vi er på om 20 sekunder. Jeg har noget med Facebook. Der er nye retningslinjer på Facebook for, hvad man må lægge op af nøgenbilleder. Det må man stadigvæk ikke. Man må godt, hvis man ammer. Man må godt lægge ammebilleder op nu. Hvad rager det mig? Det er alle mennesker, der hvorfor på Facebook... Hvorfor vil man overhovedet lægge billeder op af sig selv, når man så ammer? Altså, har man ikke en lille smule anstændighed tilbage? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. De EU-positive partier fejrer allerede afskaffelsen af Danmarks retsforbehold. P-vagter vrede på Arbejdstilsynet, og nu må du endelig vise og bryster på Facebook.
Det faktum, at det danske retsforbehold skal til folkeafstemning, har allerede fået de radikale til at fejre afskaffelsen af samme. I tweet med billedet af en festsituation skriver de radikales Andreas Steenberg: champagne på gruppemøde hos de radikale. Vi fejrer afskaffelsen af retsforbeholdet. På billedet figurerer både Nadim Farouk og Marianne Hjelved. Den korte radioavis har spurgt Ida Auken, om man ikke bare skulle vente med at fejre afskaffelsen af retsforbeholdet til efter, at danskerne har givet deres accept ved en folkeafstemning. Hold nu kæft med dine dumme spørgsmål. Det er sgu da bare en teknikalitet. Almuen skal nok smakke ret, og hvis de siger nej, ja, så bliver vi bare ved med at holde folkeafstemninger, indtil de siger ja. Det er jo sådan, en folkeafstemning fungerer. Det er bare en illusion af medbestemmelse, knækker Ida Auken, der efter hun hører, at udtalelsen ikke kun var uden for referat, tilføjer: men det bliver da superspændende og nervepirrende at se, hvad den almindelige dansker siger. Jeg har selv været helt tæt på en af dem en gang i et S-tog, og jeg ved, hvad de tænker, og jeg ved, at de tænker en hel masse, afslutter Ida Auken, uden helt at kunne skjule sin enorme arrogance. De danske p-vagter har set sig godt sure på arbejdstilsynet efter, at arbejdstilsynet har stillet krav om, at p-vagterne skal bære en såkaldt HVV, en High Visibility Vest, når de arbejder. P-vagterne frygter, at den store synlighed vil betyde mere vold og trusler fra befolkningen. I dag kan jeg i min blå dragt, der til forveksling ligne en politibetjent, der måske laver noget vigtigt, mens jeg udskriver en afgift på 510 kroner til en, der holder 12,5 cm for tæt på et kryds, og snimer hurtigt væk som en rotte, uden at nogen opdager det. Det kan jeg altså ikke i en skriggul vest, udtaler Ingolf Millimann til den korte radioavis. Lederen af P-afgiftsindkrævningen hos Københavns Kommune, Ole Hertoft, giver Ingolf ret. Det her handler jo om at krasse penge ind for borgere, der ikke har gjort noget forkert som sådan. Men den maskine kører altså bare ikke som smurt i olie, hvis borgerne pludselig begynder at kunne se p-vagterne og måske anfægte berettigelsen af en p-afgift. Så spilder vi tid på at diskutere med borgerne i stedet for at tømme deres lommer. Vi skal fortsat kunne komme som en tyv i natten uden videre indkræve penge til højre og venstre. Det kan vi altså ikke i selvlysende tøj, afslutter han. Nu må du endelig vise bryster på Facebook. I hvert fald, hvis du har en baby liggende og sutte for enden af dem. Der er nemlig kommet nye retningslinjer for, hvad du må vise af billeder på det sociale netværk Facebook. Og det er et kæmpe skridt for kvinders rettigheder, mener kønsforsker Marika Persson. Det er et kæmpe skridt for kvinders rettigheder, udtaler hun til den korte radioavis. Vores dansk kvindesamfund er man dog bekymret for udviklingen. Det er selvfølgelig godt, at vi endelig må vise ammepatter på Facebook, men det skal kunne registreres, hvis der er mænd, som kigger på billederne og bliver seksuelt opstemte, udtaler Helena Glesborg Hansen fra Dansk Kvindesamfund og understreger, at mænd slet ikke må kigge på kvinder, hvis de har urene tanker. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Kretz Hørsholm. Ja tak, Kirsten. Så er vi ude. Det er jo onsdag, Kirsten. Og dermed er det jo blevet tid til din kulturkanyle, Kirsten. Ja, jeg sidder og læser det med i sommers. Nå, kan vi tage den på et andet tidspunkt? Er det så vigtigt? Ja, det er vigtigt. Det er vigtigt, hvordan man bruger sproget. Åh ja, men altså... Altså på en måde så er sprog jo også bare et værktøj, som flest muligt skal kunne forstå og bruge, ikke? Ja, tak. Nu lyder du som en af de hippier inden for Dansk Sprognævn. Vi laver bare betydningen af ord om, som for godt befindende. Nej, det... Nu kan det pludselig betyde både det ene og det andet. En bjørnetjeneste, det er jo bare en rigtig stor tjeneste, ikke? Hvad med, at vi prøver at holde sproget, sådan så folk kan forstå, hvad der betydes? Jo, men forstår du ikke, hvad jeg siger, hvis jeg siger i sommers... Jo, jeg forstår, at du ikke helt behersker det danske sprog. Det er det, jeg forstår. Det er det, det signalerer. Det er ligesom, når Martin Lidegaard lægger et billede op på de sociale medier. Ja, for jeg har set det, hvor han er til gallamiddag og har en forbundet butterfly på til et kjolesæt. Nej, nej, nej. Nu flager man med sin bundskhed. Nu flager man med sin uopdragenhed. Så lær dog at binde en butterfly. Du er minister for Guds skyld. Tror du, at min far Jens Birgit kunne drømme om at vise sig til dyrsko uden en selvbundet butterfly? Nej. Han er jo ikke en klovn i et cirkus. Nej. Det er blevet moderne at være uddannet. Det er blevet moderne at ikke kunne begå sig i de finere kredse. Ej, det ved jeg nu ikke, om det er, altså. Det... Men... Kan du binde en butterfly? Hvis jeg lige fik lidt tid til at øve mig, ja, så kunne jeg da se godt.
Men du har ikke uddannet dig selv til at kunne binde en butterfly. Nu er jeg jo aldrig blevet inviteret til middag hos dronningen, jo. Nej, det er måske derfor. Jamen, altså, ja. Men hvor vil du hen med det? Jeg mener bare, at der er kommet sådan en trend på at være... En hvad? En trend. Nå, en trend, ja. Ja. Der er kommet sådan en trend, hvor man bryster sig af sin uddannethed. Det har jeg ikke bemærket. Se nu for eksempel Morten Messerschmidt. Ja. Han bærer jo en Panama-hat med stil. Ja? Ja, han har i hvert fald en Panama-hat. Ja, og han går med den. Ja. Og han vinker med den, ja. Som var han en adelsmand. Ja. Det er jo dejligt at se, der stadig er nogen, der holder de gamle traditioner i hævd. Ja. Og vi er ikke alle sammen bare... Men derfra så til at sige, at hvis man siger i sommers, så er man uddannet, siger du. Det siger jeg da. Det hedder i sommer. Og det er muligt, at man siden 40'erne har sagt, at man godt kan sige det. Og ja. Jeg er ligeglad. Okay. Det var også en stor tilvænding for mig, at jeg ikke længere skulle skrive Å med dobbelt A. Sådan har jeg lært det af Jens Birgit, og han sagde, sådan gør man. Hvorfor ændrede du det så, hvis det var sådan, du havde lært det? Ja, fordi folk de kunne ikke finde ud af, hvad jeg skrev mere. Der kan du bare se. Man er jo nødt til at ændre sig. Ja, men folk ved jo godt, hvad jeg siger, når jeg siger i sommer. Ja. Ja. Men folk ved også, du ved også, hvad jeg siger, hvis jeg siger sommers. Nej, i sommers hvad? Ja, jeg var ude at rejse i sommers. I sommers hvad? Ude at rejse i sommers båd? Eller i sommers? Det er jo derfor, han siger, det er jo derfor, at Morten Messerschmidt siger, at det er genitiv, fordi det er ejfalds-s, men det er jo ikke det, der menes her, vel? I sommers. Nej, men i sommerferien. I Peter Sommers hat? Nej, i sommerferien. Ja, i sommerferien. Jeg var ude at rejse i sommer. Jeg var ikke ude at rejse i sommers. I sommers hvad? Ja, okay. Jamen, det giver faktisk meget god mening, så. Ja. Jamen, så gider jeg ikke at diskutere det mere. Nej. Kulturkanylen, det er onsdag, det er jo en lidt nyhedsfattig dag, derfor har vi indført... Jeg er opløftet efter den oplevelse i går. Er du det? En kæmpe oplevelse, Malle. Okay, altså, for jeg fik ikke ret meget ud af det, må jeg sige. Ingenting som helst? Jeg synes, det var flot. Hvad tror du, at udstillingen handlede om? Det havde jeg altså meget svært ved at gennemskue. Hvad var det? Det hed Notes. Notes on location. Notes on location. Altså, det var jo... Notes on location. Ja. Tænk dig om. Noter på en lokation. Ja, det var flot direkte oversat. Ja. Men noter kan jo betyde mere end én ting, ikke? Notes, en note. Musikalske? Ja. Noter? Det kan det også betyde, ja. Ja. Men det kan også betyde en kommentar. Notater? Ja, det kan også betyde en kommentar. En note til en selv, måske? Ja. Altså, men jeg ved ikke rigtigt, Kirsten. Jeg synes, det var lidt mærkeligt. Altså... Men der kan du altså glæde dig til at høre min anmeldelse af udstillingen. Jamen, det vil jeg gøre. Det handlede jo om Grønland. Handlede det om Grønland? Det handlede om Grønland. Det handlede om den kolonialisme, vi har udsat Grønland for igennem de sidste århundreder. Det handlede om den kultur, vi har ødelagt igennem hans edes piskeslag. Okay, var det det, du fik ud af det? Ja, hvad fik du ud af det? Jamen, det har jeg ærligt sagt. Jeg fik ikke rigtig noget ud af det, synes jeg. Jamen, jeg synes, du bliver nødt til at gå derind og få noget med, ellers er det jo ikke kunst. Jo, men jeg synes, det var flot. Altså, men der hang en hat på en knage på et tidspunkt, hvor der stod en ny hat til et nyt jeg. Ja. Altså, helt ærligt. Men hvor hang det henne? Det hang på en væg, ja, en hvid væg. Ja, men det hang jo til sidst i udstillingen. En ny hat til et nyt jeg. Du har opnået en ny selvopfattelse ved at være her. Tag en ny hat på. Lad være at se dig selv som kolonimagt i Arktis. Se dig selv hellere som en, der opretholder en ældgammel kultur og holder den i hævd. Okay. En ren hat, en ny rolle, så at sige. En hat kan jo også betyde en rolle. Men var det ikke en... Det var en du slags... troede bare, at kunstneren havde gået ind og hængt en hat i knæ op, og så sat en hat på, og så skulle det slet ikke betyde noget, eller hvad? Du skal jo finde betydning, Rasmus. Men der var en tom knagerække lige ved siden af. Ja, den rene jomfrunalske hat, jomfrunalske falliske knagerække, du kan hænge dit gamle jeg på, og lade det så at sige penetrere af den jomfrunalitet, du har taget ud af den arktiske kultur. Altså, hvor har du det fra?
Ja, det kan jeg da sige mig selv. Det kan du sige dig selv. Jeg tænker indenad, Rasmus, når jeg går og kigger på den slags, så tænker jeg, hvad vil kunstneren mig? Hvad er det, kunstneren vil henvende sig til mig med? Hvad er budskabet, så at sige? Du lyder helt som Thomas Blachman, synes jeg. De ord tager du i dig igen. Med det samme. Hvad er der galt det? Om jeg vil sammenlignes med den pseudo-intellektuelle tølper, der sidder der og prøver at instigere en eller anden form for intellektualisme ind i X-Factor. Nej, tak! Det kan jeg godt sige dig. Jeg skulle være sådan en primetime skaldet luder, der sidder der og udtaler sig om det, der hint, han slet ikke har forstand på. Nej, det var slet ikke det, jeg mente med det. Jo, kan man jo ikke formulere sig, vel? Hvem er det? Er det Elmer Fjert, eller hvad? Hvem er den mand? Nej, det... Det må du undskylde mig. Okay, til mig. Undskyld, Kirsten. Det var ikke min mening at sammenligne med Blachman. Nej, det var bare fordi han... modsætning til Blachman, så danner det, jeg siger, mening. Ja, det gør det i hvert fald. Men jeg forstår ikke, der hang sådan en stor val i lokalet. Ej, den var ikke så stor igen, men den var hvid. Og så var der sådan ligesom... Hvordan hang den i lokalet? Den hang frit. Den hang i nogle stoltråde... Hvad mindede det dig om? Hvad gav det dig associationer til? Det jeg tænkte på Moby Dick. Ja, det er meget en til en, kan man sige. Altså, det er jo fordi, det er en val. Men den hang der i rummet. Jo, der er jo ikke hvad så meget... Hvad hænger ellers i et rum? Tænk kirkerum. Hvad hænger der? Ja, skibet, ikke sandt? Skibet. I skibet i kirken. Ja. Der hænger skibet, ikke? Jo. Er vi enige om det? Ja. Den hang der, ligesom det. Men der var jo ikke nogen vægmalerier. Der var ikke nogen vægmalerier. Nej, fordi det er jo ikke en kirke, men det er jo en religiøs hentydning til, at vi tager grønlændernes symbol, grønlandsvalen, og gør den til vores religion. Vi har taget vores religion ned over deres symbol, deres ernæringssymbol. Okay. Altså... Desuden var der jo også i den val en bolig, ikke? Der var en, der havde lavet en miniatyr af en dagligstue. På den anden side af valen. Nej, jeg tror, det var en labyrint. Ej, Rasmus, nu må du holde op. Vi tager bogstaveligt talt bolig i eskimoernes symbol, eksistenssymbol. Okay. Er du med? Hallo? Ja. Og vi ophøjer den til vores religion, en form for pseudo-religion. Den hænger der og dingler som skibet okay. i en kirke. Okay, så siger jeg bare, på den bagerste væg, der hang der en masse, det er sådan noget pergamentpapir med frugtfarve på. Altså, det var skideflot. Jeg synes, det var sindssygt flot. Ja. Tynd silkepapir, ja. Hvor får man silke fra? Kina? Ja, en gammel kolonimagt, ikke? Ja. Det er koloniens papir. Hvad er den farvet med? Hvilken frugtfarve var det farvet med? Brunt. Brunt. Hold nu op. Kom nu. Jamen, du skal jo læse beskrivelsen. Brunt, blåt, rødt, gråt. Nej, det var forskellige farver. Rød bedesaft. Hvad dufter rød bede af? Blod. Jord. Terra incognita, den ukendte jord, kolonien i form af silkepapiret, der repræsenterer gamle kolonimagter i den vestlige bevidsthed, så farver du den med jorden, den blodfarvede jord. Hold da kæft. Ja, det var genialt. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg har ikke sovet hele natten. Jeg har siddet og skrevet min anmeldelse. Det må jeg nok sige, Kirsten. Altså, jeg har lagt nogle billeder op fra vores tur i går. På Facebook. Det kunne være meget fedt, hvis du tænkt lige kunne... Jeg har tænkt mig at... Hvad? Hvis du bare lige kunne flette ind i din anmeldelse, at man kan gå ind på Facebook og... Den er formfuld ind, den anmeldelse. Så du vil ikke sige til vores lyttere, at de lige kan gå ind og kigge jeg på Facebook og give deres... Jeg tror vores lyttere er bekendt med, at man kan gå på Facebook og se de billeder. Ligesom man kunne i sidste uge. Ligesom man kunne i forrige uge i Kulturkanølen. Det er den første anmeldelse, jeg har lavet som forfuldt hus. Så kan jeg... Der siger jeg det. Du giver den god... Jeg giver den fuldt hus. Ja, det er dejligt. Jeg var meget betaget. Okay, ja, men jeg må sige, altså efter du har fortalt det, der synes jeg også, jeg ser dig lidt i et andet lys, må jeg sige, ikke? Altså, fordi der var jo det der med... Vi skulle jo gerne derhen, hvor du kunne tænke disse tanker selv. Ja. Ikke? Jo, men jeg tænker også... Som i en mentor-mentee-forhold, der handler det jo om at gøre dig flyveklar. På et eller andet tidspunkt, så får du bang, så sparker jeg dig ud af redden. Og så må du altså flyve selv. Jeg kunne tænke mig om et par måneder, at du simpelthen lavede også Kulturkanylen. Ja, men det, altså. Jeg lagde i hvert fald mærke til, at der var sådan, det var jo hvide vægge, ikke? Ja. Altså, man forbinder jo Grønland med sne, ikke? Den hvide farve, sneen, renheden, altså uskyldige vægge på den. Du fisker. Nej, Du fisker ligesom de fisker i en fiskerkultur.
Det er meget den studentikost i vej, du går ned af, Rasmus. Det skal du lige opdage lidt. Læs noget litteratur. Jo, jo, men... Godt og klogere. Jamen, det... Så der er ikke noget der med... Altså, hvide vægge er der jo, fordi det er et udstillingsgalleri. Der er væggene altid hvide. Det er for ikke at forpure indtrykkene. Men mindre at de ikke er hvide, så er det et valg, at kunstneren har taget, eller kuratoren. Mm-hmm. Kuratoren i den her udstilling var også genial. Kunstnerne var jo mange forskellige. De var jo ikke de samme, der havde lavet det. Nej, det ved jeg. Det var forskellige. Primært unge, ja, kvindelige nordiske kunstnere. Kirsten, vi er på med kulturkanylen. Der kommer nyheder først. Ja, nyheder først. Det er godt. Det er vi om 5-4 klar, parat, skarp, Kirsten. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Maddan i dobbeltsengskandale. Lokalpolitiker for Socialdemokratiet i Norddjurs Kommune jogger i Facebook-spanaten. Og så til dagens sjove video. Den ellers altid så korrekte fødevareminister Dan Jørgensen er kommet i stiv modvind, efter han har reklameret for IKEA i bedste sendetid på TV2. Dan Jørgensen optrådte nemlig sammen med Søren Faglige i programmet Søvnløs i sengeafdelingen, som var optaget i IKEA, der også havde medfinansieret programmet. Det er kommet fuldstændig bag på Maddan, at han har reklameret for det kendte møbelhus, selvom reglerne på området er soleklare. Ministeren må nemlig ikke reklamere for firmaer. Punktum. Fødevareministeren er nu modigt trådt frem og fået sine pressemedarbejdere til at beklage sin optræden i IKEA-reklamen, der forklarer hele misæren med, at Dan Jørgensen takker jer til at medvirke i alle tv- og radioprogrammer lige så snart chancen byder sig, og derfor ikke brugte sin hjerne til at tænke sig om. Dan Jørgensen selv, der ellers dokumenterer alt på de sociale medier, har ikke nævnt sagen med et ord eller selfie, men udtaler til den korte radioavis: "Jeg tror, at hvis vi havde en madkultur, hvor vi sad ned og talte om maden, var det her aldrig sket," siger han, imens han ligner en fodbold, der øver sig i en Robert De Niro-parodi. Den jyske socialdemokrat Tom Bytoft er kommet i problemer, efter han i går delte et billede på Facebook af Liberal Alliances Simon Emil Amitsbøl og Joachim B. Olsen. På billedet var påtrykt ordlyden "to rigtig gode grunde til at bruge kondom". Tom Bytoft tilføjede selv en kommentar til billedet, der lød: "Selv rottegift eller Roundup tager dette ukrudt." Den retorik er ifølge en repræsentant for Socialdemokratiet for grov. "Vi kan ikke tillade, at vores medlemmer taler sådan om politiske modstandere, det går over grænsen." Selv siger Tom Bytoft, at det bare var hans spøj, og at det bare var hans hensigt at starte en debat. På spørgsmålet om, hvilken debat han ønskede at starte, svarer han: "Altså, jeg tænkte på at starte en debat om, hvorvidt man ved hjælp af preservativer, f.eks. kondomer, måske kunne undgå, at der blev født så mange bøsser og kuglestøder. Giver det mening?" svarer Tom Bytoft og graver et endnu dybere hul. Ifølge politisk kommentator Ask Rostrup skulle Tom Bytoft ikke have uddybet, hvad det var for en debat, han ville have startet. En politiker kan sige hvad som helst, hvis de bare siger, det var for at starte en debat, men man skal for guds skyld ikke definere, hvad det er for en debat, man gerne vil starte. Så begår man politisk selvmord, siger Ask Rostrup til den korte radioavis. Og så til dagens sjove video. Det er denne Nia Khan vil hensætte dig til 80'ernes videodage, hvor du sammen med din far gik på tanken for at lege politiskolen 1-19. I de komediefilm er der nemlig, ligesom i denne video, en Nia med evnen til at efterligne alverdens lyde. Tror du, Nia er bedre genetisk disponeret til at efterligne junglens lyde end den hvide mand? Like, del og diskuter videoen på Facebook. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Nu kommer kulturkanylen. Nu er det blevet tid til kulturkanylen med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Dit ugentlige skud kultur lige i maveskinnet. Den mentale iskappe smelter på Østerbro. Omgivelserne er ikke eksemplariske, inden man går ind på udstillingsstedet Den Frie på Osloplads. Forstår mig ret? Vejret var vidunderligt i går eftermiddag, solen bragede ned, og vyet til kastellet, såvel som nyboder, var inciterende. Det har det jo været i århundreder på dette sted, men den ene øjebæ efter den anden skyder op i det københavnske. Det nye Østerport station ligner mest af alt et holocaustmuseum, som det står der i sin grå østblokbeton, formgivet af, efter alt at dømme, en dårlig Daniel Libes kendt wannabe. Det eneste, der afslører bygningen ikke, er et stalinistisk krigsmonument af den spejdersport og den trafikskole, der titter frem i gadeniveau og giver de småborgerlige smådrenge på Østerbro drømme om et friluftsliv med Volvo. Hvor herre bevares. Østerbro, hvor er dit bourgeoisie? Du har tabt det hele på gulvet.
Som du sikkert kan høre, var det ikke med den gladeste mine, at jeg nedsteg til underetagen af den frie for at kaste et blik på udstillingen Notes on No Location. Jeg var faktisk knæven, men udstillingen skulle vise sig at ændre min dag fundamentalt. Notes on Location er en af de mest gennemførte udstillinger, jeg til dato har set. Lad mig dele min åbenbaring og resonemang. Notes on Location, betydningen af titlen, er sløret i mystik. Notes, en note, eller måske mere en kommentar på en location, et sted, hvilket sted. Udstillingen leger hele tiden med denne retoriske usikkerhed, for udstillingen er retorik. Vær ikke et sekund i tvivl om det, kære lytter. Du skal gætte, du skal tænke, deducere, abducere ved hjælp af din retorik. Både den sproglige og den billedlige. Men når meningen går op for dig, vil oplevelsen virke så gennemført, at du mistænker din virkelighed for fra fødslen at have været konstrueret. Notes skal forstås i betydningen kommentar, og stedet, ja, det er som en vores allesammens Grønland. Eller er det vores? Det er måske kommentaren. Ja, det er det. Oplevelsen begynder med Nana de Boisbouls installation med testprojektion. Incredible Creature. Installationen består af en tynd papirrulle, der draperer væggen og fungerer som lærrede for projektorens lys. Som en moderne pendant til oldtidens papyrusruller, ja, en direkte kommentar til dødehavsrullerne. Gennem projektionerne skabes første gang associationen Grønland. Vi som beskuere konfronteres nemlig med citater fra undergrundsopportunisterne i forbindelse med Grønlands formodede mineraleventyr. Signaterne afslører, hvilken kolonialisme omverdenen stadig den dag i dag ser på Grønland med. Som en voldtægtsforbryder ser på en kvinde. Et objekt, man kan tage efter for godt befindende. Det er vores ret. Pludselig forvandles det tynde ark papir, der fungerer som lærred, i hovedet på beskueren til en manifestation af det skrøbelige fundament, disse udsagn baseres på. Nemlig iskappen. Den skal gennembrydes og voldtages, før vi kan få, hvad vi vil have, som når jomfruhinden bliver brudt under samleje. Men hvad sker der i patriarkatet, når manden får sin vilje og penetrerer jomfruens hinde? Hun mister sin værdi, bliver værdiløs. Værket er en stærk kommentar til såvel kønsdebatten som de danske selvbedrag. Vi er koloniale voldtægtsforbrydere, slet og ret. Men hvad med den grønlandske kultur? I næste nu vender du dig om og får øje på Kasper Hesselbjergs Forestillingernes Lejlighed, et værk, der drager, og som på elegantiste vis problematiserer vestens besættelse af den grønlandske folkesjæl. Der, midt i rummet, hænger en hval. En grønlandshval, udført i gips. Frit svævende, i to ultratønde wires, opløses bækken. Du betages af den, du bedrages af den, du må tættere på, men bedst som du bevæger dig rundt om den, og for at beskue den, opdager du, at det her slet ikke nogen almindelig hval. Nej, kun på den ene side, den umiddelbare side, den du vil se. Men når du drejer dig omkring skulpturen, ser du, at den anden side af valen er udført som en miniatyr af en bolig. En vestlig arkitekturminiatyrs ideal om drømmeboligen. Hvad skal denne surrealisme så betyde? Ja, symbolikken taler jo sit tydelige sprog. Vi, Vesten, har taget bolig i selve den grønlandske folkesjæl og komperet den indefra. Grønlandsvalen er grønlændernes eksistensgrundlag. Før koloniseringen af Grønland var eksistensen for eskimoerne umulig at forestille sig uden grønlandsvalen. Det var hjørnestenen i diæten, og dyret blev hyldet af eskimoerne som selve pans agent, som naturens budbringer, som noget helligt. Denne panteistiske ideologi har vi taget gjort til vores, moduleret den om til vores bolig gennem af de hans eget sanktionerede piskeslag. Jeg kunne ikke holde mere ud, bedst som jeg troede, at det ikke kunne ramme mig hårdere end den erkendelse, fik jeg endnu et knytnæveslag solidt plantet i min white guilt, som amerikanerne kalder det. Et pust fadelsduft ude fra caféen rammer mit næsebord. Et tilfælde? Nej. Jeg tror det ikke. Jeg føler mig hensat til Christianshavns Torv en varm sommerdag. Stedet, hvor den moderne københavner kan se skoven af vores arktiske voldtægt i øjnene på de alkoholiserede grønlændere, der sidder spredt ud over pladsen. Erkendelsen på trods har indeklimaet, der var næsten arktisk tørt i galleriet, giver mig en voldsom tørst. Jeg må have noget at styrke mig på. Min krop blev en eskimos. Jeg higede efter alkohol. Jeg måtte have den. Den dekartistiske dualitet ophørte med at eksistere. Jeg blev det, jeg beskuede. Simpelthen.
Hele dette optrin må have været minutiøst orkestreret. En mere imponerende udstillingsdisciplin har jeg ikke været vidne til. Jeg farer ud i caféen og køber 2 fadøl. Prisen er jo et rimeligt 35 kroner for en fadøl. Det kan man jo ikke klare over. Og stusser kortvarigt over, at de bliver serveret i et vinglas. Det er en praksis, jeg afskyr, og den primære årsag til, at jeg ikke længere lader mig traktere på Brødrene Prises opstyltede spisested i Rosenborggade. Men i min tilstand lader jeg det fare. Jeg tager mine 2 fadøl udendørs. Jeg har brug for kold luft. Jeg sætter mig ved et vakkelvorn terrassenbord og placerer mine 2 pilsner i det høje glas på bordet. Da jeg fisker i min taske efter en hvid Kings, går det op for mig. Det hele er en del af udstillingen. Det vakkelvorne bord, pilsneren, livets drik i det høje faretruende glas. En forkert bevægelse, og du har spildt det hele på jorden, og skatten vil være tabt for evigt. Jeg kaster endnu et blik på de omgivelser, jeg nævnede i begyndelsen, og indser, at vi her i København måske ligeledes er ved at blive voldtaget af en udefrakommende kolonimagt. Den dårlige smag. Og småborgerligheden vælter ind over os. Et betonbyggeri af gangen. En spejdersport af gangen. Langsomt, men sikkert. En dag vil vores kultur måske være at finde i armod på Christianshavns torv. 6 ud af 6 hjerter, mine damer og herrer.